Aften Læsø! Jeg kørte en tur med skraldemand Stanley. Jeg ved ikke, om han er her i aften. Stanley! Stanley for pokker der også. Ej, hold op. Du gemmer dig lidt, Stanley. Skål, dog. Byens eneste skraldemand. Men rigtig, ja. Velkommen til øen. Tak skal du have. Ja. Nu er der jo strække nede i Napoli i tag i nattet med skraldemænd, ikke også? Jo. Og i København, der strækker skraldemænd rimelig tit, ikke? Ja. Har du nogensinde været strække? Nej, aldrig. Du har aldrig stået op i morgen og tænkt, jeg er Stanley, jeg er byens eneste skraldemand. I kan rende mig i røven. Ja. Jeg bliver hjemme. Jamen det kan jeg godt have tænkt, men jeg har ikke gjort det. Afsted med skrald. Her kommer en fragtbil. Det er min søn, der har den. Det er så min søn, ham der kører den bitte der, har uddelt pakker ud. Det er også din søn? Det er også min søn. Og det der, det var et af mine barnebarn. Han kører så for min søn. Alle i Thomsen-familien har noget med transport at gøre. Der er noget mafiøst over det, ikke altså? Hvis der er nogen, der tænker på at starte en lastbilrute op der, så vågner de op næste morgen med et halvt jomfruhummerhoved i deres seng, ikke? Et par afklippede lastbilnøgler i klosaksen der. Bare giv den gas, Stanley. Det ender tom. Den der. Så tømmer vi. Kigger du nogle gange ned og tænker, hvad fanden med Daniel? Det er jo Stig Rossen, der ligger dernede. Skulle han ikke have forladt øen? Vi er væk. Har I ikke tid til en kop kaffe? Ja, det bliver senere. Det bliver senere. Ellers tak, du. Gør vi ikke, eller hvad? Jo. Eller hvad? Det tager du bare. Jamen, jeg vil da nyde, hvad kaffe, den første, du drikker. Nej, selvfølgelig. En skal være den første. Det er ligesom, at jeg skal holde lavgaden, ikke? Du er Læsøs pæve. Ja, det vil jeg. Nej, det skal jeg ikke sige. Det er bedre at ikke sige det, for der er ikke så meget ved det. Så havde der jo ikke været noget, der hedder moderne politik. Eller? Nej. Det hvis folk holdt deres kæft hver gang, de ikke vidste, hvad de skulle sige, så havde der jo ikke været, så havde der været tavst, larmende tavst. Ja, det er det. Ja. Ja. Yeah.